Er du klar? Ja. Super. Vores første spørgsmål, det hedder, hvorfor skal man investere i kraftcenter, og hvad får man ud af det? Jamen, jeg synes faktisk, at dagen i dag den, viser det meget godt, det der med, at når man putter noget ind, så er der en stor sandsynlighed for os at få et afkast igen. Og netop det her med, at der er mange til at putte ind, så kan det give en endnu større værdi. Så det er selve tankegangen i, at det bliver akkumuleret, når der er flere, der investerer både tid og penge og viden og kompetencer. Ja. Så det er det der med at få 2 + 2 til at give lidt mere end 4. Ja, super godt. Kan du komme med en forklaring af business to business, helt præcis hvad det er, og hvad I har tanker om det? Altså netop som vi ser i dag, så er der jo rigtig, rigtig mange erhverv, der egentlig er repræsenteret her i dag. Og tanken er jo netop også, at det er erhvervsmæssigt, at det er viden og kompetencer, der skal samles i det her kraftcenter, i den her smeltedel. Så udgangspunktet er jo, at man skal lave noget forretning ud af det, og at alle dem, der deltager, de skal lave noget forretning ud af det. Så det er jo på den måde meget en platform for andre erhverv. Ja. Men så netop også, hvor vi gør det attraktivt for forbrugeren at kigge på. Ja. Og i og med, at forbrugeren er her, så er det også attraktivt for andre virksomheder at være her. Super godt. Hvorfor har du valgt at arbejde på kraftcenter? Jeg synes, det er et fantastisk projekt. Ja. Simpelthen. Jeg synes, ideen er super, super god, og den er enormt nytænkt. Ja. Og jeg synes virkelig, at det her med, at der kommer et praktisk niveau, og netop også, som vi ser på en workshop i dag, at det kommer ind over, hvor vi stopper ikke bare ved alle de fine plancher, men at vi får rent faktisk noget hands-on.